Åh! Oh. Bitch! Åh, du ramte lige mit øje, mand. Bitch! Gid i lædertøj. Eller bare være erotisk buttet. Rutus, synes du ikke, det er en god remorki, jeg har? Meget, meget, meget hårdt. Og han skulle slide enormt meget. Jeg skulle slide lidt mindre. Jeg tror faktisk, I får simpelthen så mange hjælpemidler. Så I bliver i hvert fald ikke slidt op. Arbejdet. Nej, vi ikke. Oh. What the fuck? Jo. Åh! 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 Så får jeg lige en bold i hovedet.